Hvert år får flere end 15.000 danskere en operation mod slidgigt i knæet. Men en ny undersøgelse viser, at genoptræning har lige så stor effekt som en knæoperation. Og genoptræning, ja, den koster kun det halve af en operation. Det er jo inde i selve knæet, hvor jeg har ondt. Og det gør stadig ondt her et år efter, at Andreas Koch er blevet opereret i menisken. Løb, det er lagt på hylden. Begyndende slidgigt kombineret med en sportsskade gjorde, at han valgte at blive opereret. Når man har været vant til at kunne løbe, så er det hårdt at lægge det på hylden. I et nyt studie har forskere sammenlignet effekten af en gruppe patienter med slidgigt, der bliver kikkertopereret, med en gruppe, der udførte 3 måneders intensiv træning. Så får du den samme effekt, hvis du går til træning hos en fysioterapeut, som hvis du bliver opereret, når du har smerte i dine knæ. Ifølge Eva Ros er der også økonomisk vinding. En kikkertoperation koster omkring 10.000 kroner. Et træningsforløb koster under 5.000 kroner, viser tal fra Sundhedsdatastyrelsen, skriver Politikken. Så at en operation er mindst dobbelt så dyr som et træningsforløb. Ifølge flere læger handler det ikke kun om økonomi. For eksempel patienter, der ikke kan træne, og det kan være praktisk, eller det kan være på grund af, at det gør ondt. Sådan noget. Dem er man jo nødt til at lytte til også, og give dem et behandlingstilbud. I Aalborg overvejer Andreas Koch, om et træningsforløb kunne have hjulpet ham. Der var en vis form for utålmodighed i mig, der gjorde, at jeg valgte at få operationen for at komme hurtigere i gang. Knæoperationer bliver betalt af det offentlige, mens man selv skal betale en del af regningen til træning.